Kan jeg købe noget hash her? Nej, det kan du ikke få, vel? Men jeg vil gerne købe. Ja, men det kan du ikke, så lad være med at ringe til mig, røvhul. Giv mig hash. Nu holder du kraftedeme op med at ringe til det her nummer, dit dumme svin. Det er vigtigt at lytte til ungdommen. Hvad vil du sige, min ven? Du ligner lort. Hold din kæft. Jeg kan dele på disk. 1, 3, Schwein, Ost, Cirkel, Firkant, Trekant, Triangel, Tuba, Tank, Ostekage, Flammekaster, 9, 8, 9,5. Gæt hvad, lille ven? Jeg kan lide ost. Det smager godt. Du ligner fandme også ost. Måske skulle jeg spise dig. Gertrud, luk mig nu ind, din fede grimme sæk, jeg vil ryge med. Hash og kokain, chalamofi. Hvad så, din dumme frø, så flytter du, mand. Nej, nu skider jeg. Jeg vil glå du på mig? Du skal ikke bare stå der og glå, bro. Hvad fanden er det, du glår på? Hvad fanden glår du på min ballon? Jeg har ingen glå på min ballon. Skrid med dig, røvhul. Vil du slås, så kom an, bro. Hvorfor Nick? Hvorfor skede du min have? Jeg kunne ikke nå på toilet, så jeg låd lige haven, og så skede jeg lige din hæk. Du skal dø for det her. Hvad er det, jeg har fundet? Det ligner faktisk toiletpapir. Fedt. Gratis toiletpapir, Så kan mand. jeg endelig få taget røven. Ja, nu må vi lige se. Det ser ud til at være sådan 4-lags, måske 5-lags, ekstrem luksus, blødt toiletpapir. Det er brugt.